Hej så, og velkommen til vores LabVIEW-program. Vi har valgt i portfolio 1 at programmere brætspillet Backgammon i LabVIEW. Hvis vi skal prøve at præsentere programmet her, så når du åbner op her, så ser du vores brugerinterface. På side 1, der kan du spille spillet, og heroppe, der kan du læse lidt spilleregler, nogle guides og en side med FAQ, hvis man skulle være i tvivl om noget. Hvis vi prøver at run spillet, så kommer der allerede her den første lydfil. Vi har gjort spillet skalerbart ved at ligesom kunne vælge, hvor mange søjler du skal kunne spille på. Hvis vi kigger her, så får vi 16 søjler. For overblikets skyld, så gør vi den lige lille. Godt så. Uanset hvor stor at banen den er, så er det altid halvdelen af banens størrelse, som er ens hjem, og hvor du kan, når du har alle brikkerne her, så kan du så rykke den i huset, som er herovre. Og hvis vi starter med at slå om, hvis tur det er, så er det sort, der starter. Han starter allerede her med at slå 2 ens, det vil sige, at vi får 4 terninger at rykke med. Det vil Peter lige prøve at forklare lidt om. Lad os prøve at kigge på det. Det der er lidt spøjs med vores spil i forhold til et normalt Backgammon-spil, det er, at vi har 4 arrays. Og det skal forstås sådan, at de 2 øverste arrays er den øverste halvdel af spillet, og de 2 nederste arrays er den nederste halvdel af Backgammon-brættet. Når du så skal flytte en brik, i det her tilfælde er det sort, som har den, så vælger du så en søjle enten i bunden eller i toppen. Det kunne for eksempel være søjle 7 her. Og så vælger du en terning, og derefter så siger du, at du flytter fra bunden. Man kan nu se her, at efter du har brugt en terning, så bliver værdien ændret til 0, som du ikke kan bruge den igen. Hvis du skulle fortryde et slag, så kan du bruge vores fortryd-knap til at rykke den tilbage og få din terning tilbage. Vores spil, eller vores måde at sætte det op på, er naturligvis ikke fejlfri, og derfor så er der en del fejl, man kan lave. En af de fejl, man kunne lave, det var, at man kunne vælge en søjle, hvori du ikke har nogen brikker. Og det fortæller vores spil så, at det må du ikke. Det ser vi her. En anden en, man kunne vælge, det er at vælge en terning, som du allerede har brugt. Det må du heller ikke. Det virker ikke. Og en af de sidste fejl, du kan lave, det er, at du prøver at flytte hen til en søjle, hvor der allerede er nogle af modstanderens brikker. Hvis det er sådan, at der kun er en af modstanderens brikker, så vil den brik blive slået hjem. Det prøver vi lige at se her. Vi tager søjle 2 i bunden. Flytter den 5. Så har vi slået den der hjem. Og vi ser så her, at der er kommet en brik herop. Vi kunne for eksempel også gøre det igen. Slå den anden hjem. Når det så er sort tur, så skal den naturligvis bruge et slag på at få sine brikker ud igen. Og det gør du ved at vælge en terning og sige ryk ud. Nu prøver vi lige at spille lidt videre, så vi kan se, hvordan det ser ud, når at man kan flytte brikkerne hjem. Godt så, nu er der gået et par minutter, og vi er kommet så langt i spillet, at vi kan begynde at rykke os ind, fordi alle de sorte er på vores egen banehalvdel her. Så lad os prøve at se, hvad der sker, når vi vælger 4'eren. Vi har endda været så heldige at slå 2 ens. Så lad os prøve at se, hvad der sker. Bum, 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 bum. Så er det hvids tur. Han kan sørge mig også rykke i mål. Lad os prøve at vælge en 4 her. Vi har lavet det muligt at scrolle i den her, så du ikke skal sidde og klikke eller noget hele tiden. Han kunne sørge mig også rykke i mål. Så vil det nok være taktisk smart at vælge en 6'er. Den i mål. Så er vi kommet så langt og se, at vi kan rykke den sidste brik i mål og se, at vi har fået en vinder. Bum, så var han der. Så skal han lige slå en enkelt gang. Man skal trykke på en eller anden tast, og så kan man sige, at sort har vundet. Tillykke til ham. Så kan vi starte forfra, hvis man har lyst til det.